from the bath. Hej, og velkommen til historieværelset. Det her, det er min veninde Rule Marie. Hun er lidt anderledes end de andre, fordi hun har hjul i stedet for fødder. Og ved du hvad? Børn, de elsker at lege rundt på ryggen af hende her. Hun er jo ikke så høj. Og det er faktisk helt okay, så længe børnene ikke har sure sokker. Vi skal høre en historie om hende i dag. En dag tog Rule Marie og hendes venner på klatretur på bakken. De gik op ad bakken, og de hev os ned, for det var meget stejl, og det var rigtig hårdt at gå op ad bakken. Og Rule Marie, hun var lidt pinlig over at skulle have hjælp. Og endelig nåede de toppen af bjerget. Da de nåede toppen, så begyndte det at regne. Og børnene ville meget gerne ned igen. Men vejen ned var blevet mudret til og var glat. Åh nej, hvordan skal vi komme ned? Men så fik Rule Marie en lys idé. Hey børn, kom op på ryggen af mig, så ruller vi ned. Og det gjorde børnene. Og Rule Marie, hun gjorde klar til at rulle ned ad bakken. 3, 2, 1. Swoosh, sagde det. Og så rullede børnene ned ad bakken. På ryggen af Rule Marie. Af banen, af banen. Her kommer rullebananen. De susede forbi træer og blomster, og til sidst så fløj de højt op i luften. Og plask! Så landede de i en vandpyt, og alle børnene grinede. Og fra den dag af, der syntes Rule Marie ikke, at det var pinligt at få hjælp af sine venner. Fordi hun vidste, at nogen var gode til at gå op ad bakker, mens andre var gode til at rulle ned ad dem igen. Det var historien om Rule Marie. Jeg ved ikke med jer, men jeg elsker faktisk selv at rulle ned ad bakker. Så det tror jeg, jeg vil gøre nu. Kan du have det godt?